Der burde ikke være nogen mennesker, der kan leve af småkager, men det er der faktisk i Aarhus. Et ægtepar har nemlig fundet den helt rigtige opskrift. Så er småkager. Når kagerne er små, skal der laves rigtig mange. Alligevel er der tid til hygge i Småkagehuset på Frederiks Allé i Aarhus. Med meget glasur. Det finder jeg lige til dig. Og så er bageren ikke gemt væk ude bagved. Han bager nemlig kagerne i butikken. Der kan kunderne jo spørge, hvad der er i, og se, hvad vi laver, men vi ikke skjuler noget. Den er rigtig god. Den er rigtig god. Det er første gang, jeg prøver den her. I 13 år havde Sten og Hanne Jensen en bagerforretning, men de blev trætte af lugten i bageriet og besluttede sig for at lukke forretningen. Det var jo næsten kun arbejde. Altså, det var jo ikke ret meget andet i hverdagen. Duften af nybagte kager kunne de alligevel ikke undvære, og efter 3 år uden dej under neglene, besluttede de sig for at åbne et småkagehus. Det undrede kollegerne i branchen. De rystede lidt på hovedet. At det kunne man da ikke leve af. Jamen, de sagde jo ikke ret meget, men man kunne jo se på dem, at det var nok, og man skulle også forklare dem meget, hvad det var, man ville. I et års tid er der nu blevet langet kager over disken i Småkagehuset, og ifølge kunderne er det slet ikke så tosset endda. Jeg kommer tit og ofte faktisk for at hente noget brød herude. Jeg synes, det laver rigtig godt frisk brød. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at være. Jeg synes, det er godt brød, de laver, og det smager som gammeldags hjemmelavet brød, og det er en god stemning i butikken. Jamen, det er hyggeligt. Og kunderne, det er også nogle længere ekspeditioner, man får ud af det. I forhold til, når man er vant til at ekspedere rundstykker og morgenkager, det skal foregå lidt hurtigere. I parrets gamle bageri begyndte arbejdsdagen klokken 1 om natten. I Småkagehuset begynder dagen først klokken 9:30. Der bliver nemlig bagt kager løbende hele dagen. Vi lukker op for poserne, når I kommer hjem. De er lidt varme nu nemlig. Det er da dejligt, at man kan få gæster på en hverdagsaften nu. Det kunne vi ikke før. Ja, man kan købe omkring 50 forskellige slags småkager i Småkagehuset.